Hej med jer igen, og velkommen til endnu en episode af Minecraft. Nå, det er Minecraft, jeg spiller. Hold nu kæft. Det var bare, du sagde, Jamen, det var fordi, at det kunne godt være, at jeg har givet en titel til den her Let's Play, for eksempel. Rasmus og Mikkel på eventyr, eller... Din mor på eventyr. Så heller stop nu med det der. Det er simpelthen så grimt at høre på. Du ved godt, at døren den er rimelig lille nu. Okay. Bare jeg skulle sætte det her... Dammit. Rasmus han havde fået sat en vindue i hans hus, og det har jeg... Nej, jeg har ikke fået lavet noget overhovedet. Så jeg skal i gang igen med at flade ud. Kedelig. Hvis jeg kan finde ud af speed, så tror jeg bare, at jeg prøver at se, om jeg kan finde ud af det. Kan man godt det, ved du det? Ej, altså, jeg... Nej, egentlig, jeg er en god sådan. Men fuck, du flader meget. Mikkel, prøv lige at høre, må jeg lige sige noget, spørg om noget. Ja? Skal den her væg her bare være lige ind der? Psst. Sådan her, kan jeg godt bare gå ind her? Du er bedre til det der, altså jeg tænker bare, at jeg bare... Lige der... Jeg flader ikke ud, jeg finder bare lige inden, hvornår den bliver det samme lag igen. Hvis den gør det. Hvis den gør det. Der er kul også. Hold det gør den. Ej, det seriøst, det gider jeg ikke. Hvad gider du ikke? Jeg gider ikke helt derind. Jo, kom nu, så bliver det rigtig flat. Jeg skal nok hjælpe dig så. Jeg er fuld gang. Kan vi så ikke bare gøre... Så bygger jeg mit hus her, hvor jeg bare lige har bygget lidt mere ind, og så... Og så begynder... Fjerner vi resten en anden dag, ja. Men jeg skal lige bruge noget birketræ. Og det tror jeg ikke, at vi skal gøre, hvad hedder det, film, for det er vist rimelig kedeligt at se på. Men vi skal først have bygget opgraderingsfiløjse, så vi kan få nogle gode upgrades. Ja. Og vi har også masser af levels. Nå, har du stadigvæk alle de der snittede level? Det har du sgu da op. Ja, det er en anden. Hold nu kæft. Nej, prøv at, hvis det var, vi havde filmet løbeturen, så kunne der nogen, der kunne sådan stenge over, hvor vi var gået hen, og så kunne de bare komme op og brief her. Nej, fordi... Hvorfor kan jeg ikke det? Hvad med... Din mus virker ikke, eller hvad? Hvad du hedder, Mikkel, herinde? Er det The Top Gaming 2000? Ja, jeg ved godt, det er et dumt navn. Skal du til at hacke mig? Ikke sammen gør det. Nej, var det ikke. Fuck det. Kan man ikke se op, hvor jeg joinede spillet? Jo. Eller, jo. THE. Altså, T med stort, det gør. Ja, men det er fint nok. Det er lige meget. Det er lige meget. Har du noget grus til, at du skal lægge stier også og sådan noget? Øj. Jeg ved ikke, hvor der er grus inde. Det har jeg haft, jeg fandt noget. Og dengang vi løber hen, så jeg også et af de der grus, bare tror jeg. Hvor skal vi alle farmene hen og sådan noget? Det finder vi ud af. Det er jo meget... Hele den her skov, jeg rendte rundt i lige nu, kan vi jo bare fælde. Hold da kæft. Det bliver stort. Lad os nu se. Der er altid bare, man ved, vi skal lave en ordentlig Eiffeltårn, og... Der er altid noget, man kan lave. Og så skal vi lave Dyr Sommerland og sådan noget, det bliver aldrig til noget, altså. Hvad? Fuck, et vandfald. Dyr Sommerland? Jamen, det er bare for... For at overdrive lidt. Er der tre oppe i den her? Er det derfor, den ikke forsvinder? Ja, det var det. Mikkel! Ja? Jeg kan ikke få den der frem igen. 2 sekunder. Hvor mange levels har du der? Hvorfor fanden kommer den ikke frem? Hvordan får man den frem? Det ved jeg ikke. Ikke noget. Er der mere træ oppe i den her? Nej, det tror jeg ikke. Hvad for noget træ skal du bruge? Nej, det var fordi, der var sådan en kæmpe stor bladklump oppe i luften. Der ikke forsvandt. Og så var der bare træ oppe i den. Og så... Hey, fik jeg min skov tilbage. Det er fucking underligt. Den gik jo stykker dernede. Bare... Jamen, altså, den tager kring, og så er kommet den tilbage nu her med meget lidt level, eller hvad hedder det, liv, ting. Nå, okay. Det var vist... Hey, så kan jeg gemme den, og så kan jeg... og så kan jeg... fedt. og så...
Prøv lige, hvor meget jern har vi? Kan vi lave en anvil? Sådan er det fint. Hvad? Har vi ikke? Hvor meget jern skal vi bruge til en anvil? Der er jern herinde, tror jeg, et sted. Der vi er har plade, eller hvad? Ja. Nej, fuck det. Nej, vi har ikke nok. Vi skal... Wow. Nej! Rasmus? Mikkel! Ja? Gå ned ad mine. Vi skal bruge noget jern. Nej, jeg mangler sådan tre stykker jern eller sådan noget. Hallo, du har sgu lavet lidt af dit hus. Jeg har ikke gået i gang. Fuck, du klam din lorte høn. Fuck, jeg tror lige, det var mig igen. Jeg har overhovedet ikke nok birketræ her, tror jeg ikke. Gå væk, blad. Gå nu væk. Nej, fail. Væk. Og væk. Nå, det var... Den fløj. Skal vi sove? To... Sove? Jo, det var sgu nat. Eller aften, nat, ting. Jeg tror sgu, jeg har nok. Ja. Så. Jeg har ikke været hele vejen rundt nu. Det er min ting, gør. Jo. Nå. Ej, hvad laver du? Åh nej, nu dør jeg jo. Har vi sovet? Nej. Kom nu. Ja, jeg kan ikke sove. Kom der. Rasmus? Hvorfor er du på? Fordi den fucked op. Hvorfor fuck har du en valros som billede? Det ved jeg ikke. Her, Mikkel. Tag din lorte seng. Hvorfor? Fordi det her er mit hus. Den ligger op på... Jeg prøver at kaste den over, men den ligger deroppe nu. Antonios! Jeg ved ikke lige, hvordan ja. Så skal jeg bare sætte en fakler. Altså, skal der være dør på begge sider? Hvad er det der? Nå, det var fordi, jeg skulle sætte det der ovenpå. Men skal der være dør på begge sider? Så jeg lige kan rende igen der. Så skal du have pressure plate. Så du bare lige siger, vum! Det ved jeg så ikke, om jeg gider, fordi så hvis jeg render igen der, så siger de, gør. Og det er træls på. Gør det, okay? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gør det her. Nej. Jeg lavede en fejl. Nå. Nej. Det der, det gør du bare ikke. Jeg har lavet en fejl. Nej, jeg kan så godt komme tag ovenpå her. Det er fint nok. Jeg tænker bare, at vi begynder på vores hus nu, og jeg tænker bare, at det bliver grimt. Jeg tager noget af det der 3. 2. Det må vist være nok. Hey, hvad skal det her? Du har sgu da også børgetræ. Børgetræ? Altså birketræ. Nå ja, det er mit hus består af din her. Nå. Idiot, så jeg skulle lige glad. Okay, er du bare virkelig evil nu? Nej, er du? Fuck det. Der. Så! Jeg ved ikke, Eller, det ved jeg sgu aldrig. Ej, hold. Det var to døre, jeg skulle lade være. Så, en dør. Nej, jeg skal have 4 døre. 3... 4... Ej, det bliver alt for standard og normalt, det her. Hallo, hvad skal mit gulv være lavet af?
Mig? Nej, altså, gulvet skal ikke lavet af mig, men... Altså, spurgte du mig? Ja. Hvad dit gulv skal være lavet af? Ja. Jeg plejer altid at lave det ud af birketræ. Det kan jeg ja, men jeg har bare meget birketræ. Hvad fanden sker der? Så måske normalt egetræ i gulvet, det... Sådan... Altså, nu er det selvfølgelig også anderledes på min texture pack end... Fordi jeg tror ikke på jeres tekst, eller på din. Du er bare normal, har du ikke? Jo. Ja, så tror jeg ikke, at fordi jeg overvejer at sætte cobblestone på som tag, men det ved jeg ikke, hvor flot det er på din. Og det var mig, der filmer. Ja, jeg ved godt, hvad jeg bruger. Okay, fuck, jeg ved, jeg så kan det bare normalt firkantet. Så lavet rundt lidt. Nej, ikke rundt. Sekskantet. Jeg bygger en mine, eller bygger en mine, ja. Det skal ikke bare være sådan et fucking normal skyskraber op i luften, der var firkantet. Åh ja, det kan være, jeg kan bygge flere lag på den her. Det har jeg aldrig, det har jeg ikke tænkt på. Det gider jeg ikke. Jeg skal have flere lag på min. Altså, jeg tror, det bliver for svært, hvis jeg laver... Ho, ho, ho! Jeg kan sige nej, ikke noget. Mikkel, hvis du finder noget ler, ikke? Der er noget grus af. Hvis du finder noget ler, så tag det. Nå, okay. Fordi vi skal bruge... Vi skal have... Hvorfor er det, du skal bygge? Og nu har jeg igen glemt at sætte tid på... Sæt den til 8 minutter. Jeg ved det ikke. Det kan man jo ikke. På den her telefon. Skade. Skal bruge med jern. Åh, der er masser af grus heroppe, tror jeg. Ja, der er masser af grus. Det gør jeg næste gang. Der er masser af kul. Men det har vi ikke brug for lige nu. Men nu ved vi, det er. Vi har sovet, og det er ved at blive nat igen, tror jeg. Er det ikke? Nej, solen er der. Den er lige midt på. Jeg skal bare bruge sådan en kule ting. Au. Jeg løb en tør for i dag. Jeg ved ikke, hvordan det skal være. Hvad vil du bygge dig af? Det er, som jeg har fundet. 3 og 3 og 3, og det skal kun være mørkt. Skade. Men du har taget alt fucking birketræet. Ej, der er masser rundt om endnu. Du kan bruge stone bricks eller sådan noget. Er det en hest? Der er en hest! Har vi en sadel? Nej, Mikkel, vi skulle tage en sadel med derhen fra, hjemmefra. Skråstrej spawn. Skal jeg, må jeg godt det? Det gør jeg det. Se spidser. Det kan jeg ikke. Hallo, hvorfor kan jeg ikke det? Der er jeg. Rasmus, du skulle nok lægge dine ting i en kiste, for så du kunne dø derhen, og så Ej, så er ikke nogen levels, det er lige meget. Så fik det heller ikke, vi finder vejen. Det er lige meget. Vi kan jo bare lige fange den. Hvor har jeg en knap fra? Fra en zombie, sikkert. Smider de knapper? Men jeg tror faktisk, at vi er optaget i noget tid nu, så vi ses bare i næste... Ej, den er altså ikke, den er ikke så lang, den her, Mikkel. Det jo, tror jeg ikke. Kan du huske dengang, hvor vi sov også, og den er ved at være midt på dagen også? Så siger vi det. Og er du sur nu? Ja, jeg er mega sur. Ja. Gider for ikke sikkert være med mere. Vi ses, Bøjser. Nå, vi ses. Hej hej.